Johan, jeg lige præsenteret Andreas Bjelland som ny spiller i FC København. Hvad kan du sige lidt om tankerne med det? Jamen, tankerne er jo, at vi Andreas får en rigtig dygtig spiller, en rigtig dygtig forsvarsspiller, en duelstærk forsvarsspiller, men også en spiller, som i det opbyggede spil jo har store visioner, som har en rigtig, rigtig god venstrefod, som også vil kunne bidrage den del af spillet, og så får vi jo også en markant personlighed ind i truppen, som i alle de steder, han har været, både i matchen med en internationale, har været leder på de hold, han har repræsenteret, og det er selvfølgelig også forventningen, at han vil kunne træde ind i en markant rolle på vores hold og i vores truppe. Jeg tror, det var midt i maj, han første gang blev rygtet til FC København. Har det stået på lige siden, eller kan du sige lidt om forløbet? Ja, henover sommeren har jeg selvfølgelig haft nogle snakke med Andreas og præsenteret til København. De sportslige ambitioner ligger her, og selvfølgelig også en eventuel rolle for ham ind i det. Og så er det jo sådan med gode beslutninger, at det skulle gerne modnes lidt over tid, og det er selvfølgelig også ledet her, jo, og så er det endelig faldet på plads i løbet af de seneste par dage. Der er jo blevet råbt lidt på forstærkninger. Ikke kun har I været frustreret i forhold til situationen omkring angrebspositionen, men generelt rundt omkring klubben har været skrevet lidt på nogle forstærkninger, både forrest og bagerst. Og nu er der en kamp på torsdag, og der er en Superliga-start på mandag. Det er sådan lige i sidste øjeblik, eller hvordan ser I det? Vi har arbejdet med tingene for at få gjort gruppen endnu stærkere end på vej i forvejen, og vi synes, vi har rigtig godt med at finde nogle markante spillere ind. Vi vidste selvfølgelig med afgangen af Federico, at vi skulle finde en angriber. Det var meget, meget svært at forudse på omkring fire, som også gjorde, at tingene blev lidt mere prekære på positionen, men jeg synes, vi har løst det rigtig godt. Så også, man spiller ind nu her, selvfølgelig, vi står godt rustet for sæsonen, og vi glæder os til at komme i gang med at spille kampen, og man konkurrerer igen. Jeg skrev for et par dage siden, at det var svært at argumentere for, at det var et styrket hold i forhold til sidste år. Det tror jeg, får lidt svært ved at skrive igen nu. Men det har vel også været ambitionen, at holdet skulle være stærkere end det, der spillede sig til en fjerdeplads sidste år? Altid vores ambition, at holdet skal blive stærkere. Det er det jo en evig ambition her. Det bliver altid trives så dejligt med. Jo. Men vi er selvfølgelig rigtig tilfredse med det markante spillertilgang, vi kunne præsentere her den seneste periode. Skal Andreas med til Finland i morgen? Bliver det vist? Nej, onsdag? Ja, det nu skal Andreas lige have lov til at med blikket er lige blevet tørt, ikke? Og så har vi første træningsdag i morgen, og så er jeg sikker på, at der kommer en rigtig god dialog med trænerne. Vi kan være lige i Finland torsdag, når vi kommer lige en postgang for tid. Tak skal du have.